Podcasten er optaget, det er portrætter af mennesker, der bor i Vestjylland. Og det er portrætter, hvor vi tager udgangspunkt i de hverdagslyde, der findes i de her menneskers liv. Ja, man kan måske også godt sige, hvorfor den hedder optagethed. Fordi, altså udover at det er ordet i sig selv siger, at man kan optage noget, og man kan være optaget af noget, så kom vi frem til det, fordi at vi er jo gået helt vildt ind i det der med lyd og nørde lyd og har været utrolig optaget af det. Og så kunne vi simpelthen ikke finde ud af, hvad skulle vi kalde de her portrætter, som vi valgte at gå ind i. Så det blev optaget hed, sådan fra et helt personligt perspektiv. Ikke? Sådan. Ja. Når jeg hører podcast, så er det nyheder og debat og alle mulige forskellige ting. Men jeg skal ikke helt tage det her kun for det, der bliver sagt. Nej, det her det er jo et portræt af et menneske. Og vi er med vilje gået ind i, at det handler ikke kun om, hvad personen siger. Det handler også om, hvad personen lytter til. Og det er fordi, vi vil gerne lidt tættere på personen, end man måske normalt kommer. Men vi føler i hvert fald, at vi har fundet en måde at komme meget tæt på personen på, ved at personen har en fortælling om nogle hverdagslyde. Fordi så fortæller personen, det her kan jeg lide, det her kan jeg ikke lide, prøv at høre det her. Og så har vi så også taget de her lyde og lavet dem om til en form for musik eller lydkunst, eller hvad man vil kalde det. Så det er meget sådan en helhedsoplevelse af lyd og bevægelse i lydbilledet. Ja, for at prøve at tage det udstyr op, du har liggende der på gulvet. Det er noget med, at det er 3D-lyd. Ja. Det er 3D-lyd, og den har sådan en lydoptager her af god kvalitet og nogle rigtig gode mikrofoner. Det er faktisk, altså det fede er jo, at det første vi gør, når vi møder en, vi skal portrættere, det er, at vi, altså nu, før corona kom, der kunne man jo få lov at røre ved hinanden. Der var noget af det første, man gjorde, det var at møde personen, og så sad det jo ikke altid helt rigtigt. Det var faktisk et meget fint øjeblik, da vi lavede vores første podcast. Det her store Palle og lille Niels, der stod og rettede dem til og sådan. Og så kommer Palle hen. Så er det godt nok nu. Helt tæt på. Det var faktisk en meget, meget mærkværdig og finurlig måde at møde et nyt menneske på. Altså det er mikrofoner, der sidder der en i hvert øre, og så en vindhætte, så vinden ikke går i mikrofonerne. Ja, og også en speak. Også en speak-mikrofon, sådan en har vi også, ja. Det her, det er din, men... Og så får de tasken på, og så er de egentlig selvkørende. Og så optager de, altså vi kommer med ind i på deres arbejdsplads, eller der, hvor de bor, eller hvor det nu kan være, der ligesom er deres omgivelser. Og så går de rundt, og får man lov til at lytte til de ting, der ligesom omgiver dem, og hvordan kaffemaskinen lyder, og hvordan bilen lyder, hvordan... Altså, alle de ting, som vi egentlig godt kender, alle sammen fra vores hverdag. Men de lyder jo helt forskelligt, alt afhængig af, hvem man er. Og så har de på forhånd ligesom valgt nogle ting, nogle lyde, som de lægger mærke til i deres hverdag. Og jamen, jeg har for eksempel den her kaffemaskine, den lyder sådan her, ikke? Og så tager vi ud og optager det, og så stikker de hovedet helt tæt på den der kaffemaskine og drejer det lidt. Og så fordi, at mikrofonerne de sidder placeret ind i øret på den her måde, så får man det, der hedder en 3D, eller også kaldet en binaural lydoptagelse af det. Så det vil sige, at når man som lytter med nogle helt almindelige høretelefoner, så får man en oplevelse af at være det sted, hvor lyden er optaget, bogstaveligt talt sidde inde i personens hoved og altså, høre det sammen. Man kender det jo nok sådan fra biograf, eller sådan, ikke? At det er sådan, man kan fornemme, at der er noget højre og venstre, men der er bare mange flere detaljer med. Altså det ikke kun flytter sig fra den ene side til den anden, men der er sådan en rummelighed. Man kan faktisk høre, altså med helt almindelige høretelefoner, kan man fornemme, når der er en lyd bagved en. Men hjemme i min stue, og det er min kone meget begejstret for, der har jeg jo 7 højtalere for at kunne skabe den her surround. Hvordan kan I skabe det med 2? Ja, det bliver nødt til at være dig, der svarer på den. Jamen, det er meget teknisk, men helt kort fortalt, så er det simpelthen fordi, at mikrofonen, den sidder inde i øret, det vil sige der, hvor mennesket selv hører lyden. Det ydre øre
det fungerer som en form for filter, som filtrerer noget lyd fra alt efter, hvor man drejer sig, fordi man har de her ydre øreflapper. Og det er simpelthen, det bliver gengivet i mikrofonen, fordi den sidder inde i øret. Mm. Så derfor så hører man det 3D. Ja. Så man skal høre jeres podcast med hovedtelefoner? Meget vigtigt. Rigtig vigtigt. Og det vil jeg gerne tilføje til det. Altså grunden til, at man skal høre det med høretelefoner, det er også fordi, at den her podcast, den er, som du selv sagde lige før, ikke kun, det handler ikke kun om historien. 50% af den cirka er ren musik eller lydbilleder. Og det er også vores måde at skabe det her portræt på. Det er, at vi hører de her lyde, som der bliver optaget, og vi har hørt dem med en rigtig, rigtig speciel lydoptagelse, så det skal man for det første høre rigtig godt med høretelefoner. Mm. Og så fortolker vi det jo musikalsk. Vi tager lyden, og vi laver dem om, vi lægger dem oven i hinanden og blander dem sammen, så det bliver til for eksempel i første afsnit, hvor Palle Larsens høvlebænk, som havde sådan en flot orgelagtig tone, den bliver til sådan et stykke musik. Sådan ting. Og der kan man egentlig godt, der tænker jeg, at det er ret vigtigt, egentlig en vigtig detalje, det der med, hvorfor vi gør det. Altså der er, grunden er selvfølgelig, vi vil gerne møde nogen, vi vil gerne ind i deres hverdag og høre, hvad de er for nogle personer. Men det var jo også en måde, at fordi vi har nørdet det her lyd i rigtig mange år efterhånden, ikke? Og få det til at bevæge sig også i et scenerum. Og på et tidspunkt, så var vi sådan, så var du kommet til at optage din egen dejskål, for eksempel, eller fra vores røremaskine. Og når man bliver ved med sådan at tage lyde fra ens egen hverdag, så bliver man en lille smule bims, fordi at man hører dem jo hele tiden. Og så udover, at man hører dem dagligt, og skal arbejde med dem dagligt, og høre dem i et scenerum, så til sidst, der blev det simpelthen for meget. Og så var vi sådan, altså, hvad gør vi for at høste nogle lyde, som ikke kommer fra os? Fordi det bliver jo også, eller på et tidspunkt bliver det sådan lidt for narcissistisk på en eller anden måde. Det er mig og mig og mig og min lyde og mig. Så det var sådan lidt, så lave et dogme, hvor det simpelthen er andre menneskers lyde, der er hovedformålet og omdrejningspunktet. Det synes vi også var sådan ret smukt på en måde, ikke? Men også en befrielse på mange måder. I får lige 15 sekunder per afsnit, for der er jo kun tre indtil videre. Kan I lige kort ridse op, hvad det er, afsnit 1, 2 og 3, hvem det er? Ja. Det kan vi meget hurtigere. Mm. Palle er det første afsnit. Han kommer fra Ringkøbing og har en campingvogn og fast ligger også i Struer Kommune, så han er sådan lidt en kombi af de to. Og vi møder ham både derhjemme i hans værksted, hvor han har sit træværksted og sin motorcykel, og piller ved det. Og så er vi også med ude på hans campingvogn at høre. Mm. Så det er faktisk et Struer-afsnit. Det er det faktisk, ja. Ja, det kan man sige. Og så andet afsnit, det er også et Struer-afsnit. Det er Luna, og hun er lige blevet student på det her tidspunkt, hvor vi optager hende, og bor i Struer helt alene, og en ganske særlig pige. Hun har været med til at arrangere alle mulige koncerter i Struer, og samtidig med, at hun har haft travlt med gymnasiet. Ja. Så hun er helt, helt ung. Palle, han var jo på det tidspunkt, jeg kan ikke huske, 55 tror jeg. Ja. Ja. Og så Jens. Jens er det sidste skud på stammen, og han er fra Ringkøbing. Og egentlig, så var vi ude efter en lastbilchauffør, og det fik vi. Men han kører ikke en af de store lastbiler, så vi hører ligesom både om det at være chauffør, som han er, men også hvad han ellers har lavet, og han har virkelig lavet mange ting i sit liv. Ja. Og hvad siger en lastbilchauffør og tidligere fisker, når I kommer med alt det der 3D-lyd og udstyret? Er de lidt skeptiske? Nej, overhovedet ikke. Altså det tror jeg, jeg er også selv jyde. Jeg kommer rigtig meget fra Vestjylland, så jeg kan godt sådan fornemme det, hvad der foregår. Men de er ikke spor skeptiske. De er meget nysgerrige for det meste, synes jeg. Jeg tog ned på Jenses arbejdsplads, fordi vi ville have en lastbilchauffør. Og så spurgte jeg dernede, spurgte Allan nede på J.M. Jensen i Skjern, hvad kender du nogen? Er der nogen af jeres medarbejdere, der sagde, ja, Jens. Ja, det var lige med det samme. Ja. Det var helt sikker på, at det skulle være Jens Højhus, fordi at han kan finde ud af at snakke, og det kan han også. Det kan han virkelig. Og hvordan tog han imod det? Han var bare totalt med på den, altså. Der var ikke noget skeptisk overhovedet. Nej. Heller ikke, da du pillede ved hans
mikrofoner i ørerne. Det var bare helt i orden. Og de to første afsnit har tråde til Struer. Er det i samarbejde med Lydens By, som de kalder sig? Ja, det er det. I høj grad. Og i særlig grad med en lydkunstfestival, der hedder Struer Tracks, som er en del af Lydens By. Struer Tracks, de er co-producenter, det vil sige, at det er faktisk dem, der eller de er med til at distribuere den her podcast. Mm. Det hører med til historien, og det ved jeg ikke, om I har med, at grunden til for eksempel, at vi gerne ville have en lastbilchauffør, det var, fordi vi havde jo planlagt, at der skulle være en danseforestilling til det her afsnit. Til de to første afsnit, der var der en danseforestilling i forbindelse med lanceringen af podcasten. Ja. Det måtte vi så desværre aflyse, fordi at vi kunne ikke som planlagt have publikum inde i en sættevogn. Ja, som er 2x15 meter. med dansere rundt omkring. Ja. Men i de to første afsnit, der har vi faktisk lavet forestillinger, hvor, hvad skal man sige, hvor vi har brugt musikken og lydene fra podcasten. Mm. Og hvor vi har haft to dansere per, i begge forestillinger, der hver især har bevæget sig rundt meget, meget tæt på publikum. Det her, det var før corona, ikke? Ja. Med mikrofoner i hænderne. Nej, højtalere i hænderne. Højtalere i hænderne, ikke? Ja. Højtalere i hænderne. Så man fik lyden sådan helt tæt på og langt væk fra. Så det var sådan en slags live præsentation. En omfortolkning, sådan en teaser, kan man vel godt kalde det, i form af en forestilling. Ja. Og hvornår får vi afsnit 4, og hvad skal det handle om? Skal vi ikke afsløre for meget? Nej. Men en lille smule, jo. Altså, det er i hvert fald i Holstebro Kommune, vi leder. Så meget kan jeg sige. Ja, fordi vi vil gerne holde det her i området, men gerne så bredt omkring os. Fordi der er også noget med dialekterne, der faktisk er ret forskellige fra hinanden. Det synes vi også er ret spændende. Ja. Og så tænker vi, at fordi det er corona, så vil vi gerne finde en, der har adgang til et sted, der er lidt større, så vi kan lave en forestilling ud af det. Fordi det synes vi faktisk er ret vigtigt, også at få inviteret alle dem, som hovedpersonen kender og alt omkring i kommunen egentlig, mm-hmm. til en fejring af, at der er et afsnit fra deres kommune. Vi har faktisk ikke fundet kandidaten helt endnu, men vi bevæger os ind i et miljø, hvor der er nogle dansere. Ja. Og det er jo mig, der synes, det er spændende. Men det gør også, du også. Jeg synes også, det er spændende. Ja, helt klart. Ja. Dansere eller musikere. Ja. Altså, du er vant til at arbejde med det visuelle. Er det ikke svært at lave koreografi på noget lyd? Nej, fordi det må jeg bare sige nej til, fordi vi har jo egentlig arbejdet sammen i ret mange år, men på andre planer, hvor det ikke kun har handlet om lyd som en usynlig størrelse, men lyd så i form af musikere på scenen også. Og det er ligesom en, hvad skal man sige, vi er gået ud af en tangent, som man siger, og har nørdet det i en retning. Men det synes jeg egentlig overhovedet ikke, fordi det er jo ret håndgribeligt, det der format, vi har arbejdet i med de mange, mange forskellige højtalere, hvor man kan flytte lyden. Så egentlig så har vi behandlet det som en usynlig danser, altså en krop uden form. Det er ret abstrakt. Men, en krop ligesom, uden form. En krop uden form, og det er jo det, det er, fordi ligesom når man kan høre en flyver flyve hen over hovedet, så kan man, specielt hvis den flyver lavt, ikke? Sådan, pas på, der kommer en jetjager, det er jo, det er faktisk et ret godt eksempel, hvor man ikke kan se den, men man kan virkelig, den der lyd, og at det er så tæt på, det kan man virkelig fornemme som noget fysisk, noget, der manifesterer sig fysisk. Som en bevægelse. Sådan en bevægelse, ja. En god arbejdslyst. Jo, tusind tak. Start med forestillingen. Med en skulder, trækker den ind. Mm.